Hej alle sammen, nu er det så tak for i aften, og vi skal se Han og Hundemanden med George og Charlie og Bullermanden og Lorten. Værsgo! Kom så, George. Hej, Buller. Hej Charlie. George. Skal du lave meget Hvad er lort? det, du vil med George i dag? Lort. Jeg har den vældig fordomme. Må jeg lade til dit lort? Puha. Lad mig lige smage lidt på den. Den smager lidt salt. Det kan jeg godt sige dig, Charlie. Ja, det problem er, at du går for lidt sur med den. Ja. Og ja, du kan jo se på den, den er ked af det. Den har det ikke godt. Det ser meget så modig ud. Ja. Desværre. Den klarer det ikke. Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre, Buller? Det du skal gøre, det er, når den sender sig noget skider, så tager du hånden ind under, og putter du røvet igen. Ja, det er Buller. Ja, du bliver lige så stille på tidsmanden og siger, dygtig, indtil den kommer. Og den skal komme dybt. Og hvad skal jeg sige, Buller? Buller, hvad skal jeg så sige? Jamen, det du skal sige, Ryk lige tænder på den. dygtig George, dygtig, og så skal du sige, Min hund, jeg har lige. Undskyld, Charlie. Hvad skal jeg så sige? Lidt med følelse i hovedet. Først skal man sådan grønneagtigt ud. Jeg har lagt ud af det, bare ud. Præcis.